Grunden til, at jeg tager på velfærdsteknologikonference, det er en god måde at få noget ny inspiration på, og der er altid noget nyt. Man møder en masse mennesker, som man kender i forvejen, men man stifter også nye netværk, hvor man måske kunne lave nogle partnerskaber. Så er det at se ind i de teknologier, som er her på messen, og selvfølgelig de oplæg, som også inspirerer til ens eget arbejde. I Aalborg Kommune der arbejder vi med velfærdsteknologi, og det er jo på mange parametre. Vi kigger både på vores borgere, hvordan kan vi give vores borgere et bedre liv og et mere værdigt liv. Vores medarbejdere, hvordan kan vi give dem et bedre arbejdsplads, hvordan er det, vi kan hjælpe dem. Vi tager med på velfærdsteknologikonferencen hver år for at se, om vi kan få noget nyt inspiration, og være med til også at se lidt ind i fremtiden på, hvad er der af nye virksomheder, og hvilke tanker er det, de har i forhold til at kunne hjælpe os i vores sundhedssektor.